Dus hier is die doel, de kant van felle roeping ook en leiding para que.
Thank you.
sætte på de første 10 minutter, hvis ikke foran med 19-12. Thank you.
Old 11.
Luizinho. Thank you.
Turnerlöse, ehemalig Berliner, jetzt kann es diesen Medium. Thank you.
der nächste noch zweiten zu Pius Hemosan. Thank you.
Thank you.
Nu er vi indtaget til en indsats i en højde fra Røsing, nede på 80-63.